Jeg vil gerne bevise beviserne for A og B ved potensvækst, og den generelle formel for potensvækst, eller funktionsformel for potensvækst er f af x er lig med b gange x opløftet til a. For at bevise den, så går jeg ud for 2 punkter, som er x1, y1 og x2, y2. Dem indsætter jeg så i formlen, og den første kommer til at hedde y1 er lige med b gange x1 opløftet til a, og den anden kommer til at hedde y2 er lige med b gange x2 opløftet til a. Dem skal så dividere med hinanden. Så y2 er lige med b gange x2 opløftet til a, divideret med y1 er lige med b gange x1 opløftet til a. Og her der kan man så se, at b'erne går ud med hinanden, sådan fra ud. Og det kan så omskrives til det her. Den her del kan omskrives til ved potensregneregel 3 kan omskrives til y, så er lige med y1 og x2 er lige med x1 og befriet a. Sådan. Og det er altså potensregneregel 3, vi brugte der. Så sætter jeg det hele i log. Og der bruger jeg så logregneregel 3 her, for at kunne skyde A ned, så jeg kan isolere det. Gør vi. For at kunne isolere A, så skal jeg dividere med log x2 over x1 på begge sider af lighedstegnet. Og der kan man så sige, at gå ud med hinanden her. Og derfor hedder formlen for beregningen A her log y2 over y1 delt med log x2 over x1. Go. Og jeg vil gerne bevise B, og det gør jeg ved at vælge en af de følgende formler her og isolere B. Og jeg vælger bare den første. Og for at isolere B her, så skal jeg dividere med x1 opløftet i A på begge sider. Og de går så ud med hinanden her, og derfor hedder det nu B er lige med y1 over x1 opløftet til A, som også kan skrives ved følgende y1 gange x1 i A over 1, som også kan omskrives til y1 gange A opløftet til minus